Så Marie, så kan du vaske det. Nej, så vasker du det. Det er gammel god. Nej, hvor? Var der lige kommet saftevand på? Ja. Så kan du vaske det. Så. Er du dygtig til det, Marie? Vaske, vaske, vaske. Vaske grisen, når den bliver våd. Ja, siger den så. Hvad siger elefanten? Nå, så... Ej, hvor... Ja. Så skal det tørres. Så op på viskestykket, så skal det tørres, ikke? Så går man sådan. Så står det der og tørrer. Ja. Ja, så kommer det ned til psykologsalongen der, ja. Ja, vinduet, ja. Hvad er det for noget? Det er så elefant. Ja. Det er så elefant. Ja, det er elefanten, ja. Og pingvinen der. Okay, det blev der. Sådan. Se, og så kan vi se, så alt sammen blev fint igen.